Velkommen til denne video på min kanal. Renterne de fortsætter altså bare med at stige, virker det til i hvert fald. Og nu er det faktisk kommet frem, at Nykredit de kommer til at stoppe de her minusrenter, sådan så at når du og jeg har pengene stående i banken, så er det altså heldigvis ikke længere negative renter, vi skal betale. Det har fået mig til at tænke på, at jamen, så kan det sagtens være, at det aktiemarkedet måske skal endnu længere ned. Man plejer jo at sige generelt set, når renterne stiger, så kommer der alternativer til investeringer osv. Og derfor må man altså lige forvente, at det i hvert fald nogle aktier vil falde. Og jeg så sidder og tænkt, jamen, hvorfor nogle aktier er faldet ret meget her i 2022, og som måske nu kunne ligne potentielle opkøbsmuligheder. Og jamen, de tre aktier, dem vil jeg så gerne præsentere over for dig i den her video. Og som du ved, du har fulgt lidt med på min kanal her, overhovedet ikke nogen form for rådgivning, men altså sådan en ren inspiration. Inden videoen helt starter, skal du lige huske at fyre et kæmpestort like, hvis du kan lide videoen, og så må du også meget gerne subscribe til kanalen, hvis du altså har lyst til det. Hvis du også har lyst til at følge mig på andre sociale medier, så er jeg både på Instagram, der er linket ned i beskrivelsen, og så kan du altså også hoppe ind på min TikTok. Her har jeg lige ramt 3.000 følgere, hedder det herinde, og der laver jeg også noget altså meget, meget kortere videoer, men faktisk ofte omkring lidt samme emner som her. Desuden, jamen, så er der også en Discord-kanal, hvor du er mere end velkommen til at join. Vi er omkring 160 stykker, og det er altså her, hvor du lidt nemmere kan skrive med andre folk, som også er meget interesseret i aktier, krypto, NFT osv. Jeg er selvfølgelig også inde på kanalen og svarer også, når jeg altid har mulighed for det, men det er mere, hvis man gerne vil join en eller anden form for forum, hvor der er andre ligesindede, som altså også synes, at investering bare er mega fedt. Så tror jeg, at jeg er klar til at vise dig de tre aktier. Vi starter simpelthen med Rockwool Copenhagen, og i øjeblikket er aktiekursen på 1.753,50 kroner. Rockwool, jamen det er jo dem her, der laver det her isolering, og man kan sige, at de taber jo rigtig godt ind i det her grøn omstilling osv. Derfor så tænkte jeg, at på den lange bane, der kunne det her sagtens være en fornuftig investeringscase også. Hvis jeg bare lige tvæler lidt kort ved nogle af de her tal her, jamen så har de altså en hvad hedder det, P-ratio på 16,73, som markedet er lige nu her, jamen der er det en ret fair ratio, vil jeg sige. Det er jo det her med, jo højere den er, jamen så plejer aktiekursen at være ret dyr i forhold til indtjening i virksomheden, men de her tal ser så forholdsvis fornuftige ud, sådan som med markedet i øjeblikket. Der har også været noget udbytte at hente, og det er jo sådan nogle ting, man altid lige skal være ops på, hvis man godt kan lide den slags, det kan de fleste af os. Jamen så er det altså meget godt lige at tjekke, jamen, hvad hedder det, om virksomheden i hvert fald historisk set har betalt udbytte, for hvis de har gjort det i en lang årrække, jamen så plejer de oftest også at betale udbytte året efter. Jeg har taget en toårig periode her, og du kan se den peaker altså omkring august måned 2021, hvor den altså er helt op på kurs 3.384 kroner. Og den er faktisk helt nede på de her 1.750 nu her, så det er jo rent faktisk næsten en halvering, vi ligesom har været vidne til her. Som sagt, så er den gået lidt ned og lidt op osv., men den er altså, den har faktisk været helt nede at ramme på kurs 1.616, og nu så kæmpet sig lidt op. Så den har også lidt det momentum i øjeblikket, kan man sige. Men det er altså en aktie, som om noget er blevet barberet rimelig godt af, og som måske nu har fået lidt fremdrift, og derfor har jeg den i hvert fald på min egen liste over aktier, som jeg holder ekstra øje med. Og jeg kommer ikke til at sidde og vise dig alle financials osv., fordi det her det er bare en video, hvor vi lynhurtigt går igennem aktierne. Men jeg kan fortælle dig, at den 24.8.2022, der kommer altså deres første halvårs resultat. Og det bliver sådan ret spændende at følge med i det. De havde nogle ret vilde tal i forhold til deres estimater i 2022, hvor der skulle være markant højere indtjening, og derfor blev aktiekursen selvfølgelig også prissat måske lidt højere. Og nu her bliver det altså bare mega spændende at se, om de ligesom har kunne holde målet, eller om de ligger over eller under. Det er jo altid det her, skal man købe aktien inden den 24.8., eller skal man købe den efter? Det er jo lidt ligesom, man har lyst til. Altså, hvis der man better på, at det bliver et godt regnskab, så er det jo meget fornuftigt, at man køber den inden. Hvis man better på, at regnskabet bliver skidt, så er det nok en god idé lige at vente til her. Men du kan, hvis der du overvejer den her aktie, så noter den her dato, for der kommer der i hvert fald formentlig til at ske en del med aktiekursen, enten op eller ned. Den anden aktie, jeg har taget med til dig, det er DSV, den her logistik- og transportvirksomhed, og den har om noget også haft et rimelig crazy år, særligt under corona. Der steg aktien rigtig, rigtig meget. I øjeblikket på kurs 1.158,5 for at være helt præcis. Og hvis vi kigger herned på, de specifikke tal her, jamen så har de en P-ratio på 20,54. Og der kan du godt se, i forhold til Rockwool-casen, jeg viste lige før, så er det lidt højere. Igen, så synes jeg, i forhold til, hvordan markedet er lige nu, der tænker jeg, at det er nogenlunde fornuftigt tal. Husk nu, at det her P-ratio kan aldrig nogensinde bare stå alene. Du skal altid sidde og sammenligne med alle mulige andre ting. Men det er meget sådan godt, det er meget godt sådan en tommelfingerpar i forhold til, hvordan aktien bare sådan lynhurtigt på papiret af sig selv ud. Og her kan man så sige, at der er indtjeningen måske
har det måske ikke fulgt lige så godt med aktiekursen, som for eksempel Rockwool har. Men igen, altså det er jo ikke nogen skrækkelig P-ratio overhovedet. Vi har set i hvert fald på Tesla, der var den på et tidspunkt over 300-400 stykker i den her P-ratio, fordi virksomheden ikke tjente særlig mange penge, og aktiekursen var ekstremt højt prissat. Jeg vil sige, når man kommer op i nærheden af så høje tal, skal man virkelig tænke sig om, inden man investerer. Der er nødvendigvis ikke noget galt med at investere i Tesla, slet ikke. Man skal bare vide, hvad det er, man går ind til. Og her kan man sige, trods alt, der virker som om, at hvad hedder det, indtjeningen nogenlunde matcher aktiekurten sådan rimelig i hvert fald. Igen, helt kort, hvis jeg lige klikker ind på chart, så prøver jeg at tjekke en toårig periode her. Der er det altså også gået rimelig vildt for os, at den har været helt nede omkring starten af 2021. Der var den altså nede på kurs 959. Så er den braget i vejret her hen mod slutningen af 2021, eller september måned 2021, op på kurs 1668. Og jamen, så har den altså bevæget sig ned igen, og været nede på kurs 973. Og nu er den så på de her kurs 1158. Og det er jo ikke til at sige, om den her positive stime kommer til at fortsætte. Der er også mange, der peger ind i, at vi skal markant længere ned på aktiemarkedet i 2023. Og det er jo ikke, fordi man skal købe de her aktier kortsigtet op, men det er jo altså bare... Ja, ikke en halvering, men det er altså et markant fald, den har haft i sin aktiekurs. Og kvæg det her store fald, og fordi jeg synes, det er en rigtig spændende virksomhed, som egentlig leverer nogle rigtig flotte tal, og jeg synes også, at den er helt klart er værd at have på den her liste, som jeg har lavet i dag. Igen, hvis vi bare lige holder lidt øje med deres regnskaber herinde, så kommer jeg ikke til at vise dig financials for alle årene osv., fordi så dybt går jeg slet ikke i aktien i den her video her. Men jeg vil bare lige fortælle dig, at den her video udkommer formentlig den 25. juli, og dagen efter, eller et par dage efter, der kommer der altså en ny financial rapport for deres anden halvår i 2022. Og det kan godt have stor betydning igen for aktiekursen, hvordan det ligesom går her. Jeg har faktisk ikke læst nogen rygter, om det skulle gå godt eller skidt, men igen, hvis du overvejer at købe op, så kan du jo se, om du kan finde et eller andet, om der er nogen, der ligesom vurderer, om det kommer til at gå godt eller dårligt, og så finde ud af, om du vil ind på aktien før eller efter. Hvis man først kommer ind efter, jamen, så er der altså også her hen imod oktober måned, der kommer der også til at være en ny, financial report, som så kommer til at være fra tredje kvartal. Så der er muligheder for ligesom at købe sig ind løbende også. Men igen, så ved du i hvert fald, at det er ligesom de her skæringsdatoer, hvor man altså kan forvente et forholdsvis markant aktiestigning eller forholdsvis markant aktiefald, alt efter om investorerne i sidste ende er tilfredse med regnskabet. Den sidste aktie, jeg har taget med til det her dag, det er altså Meta Platforms. Og hvis du følger med mig her på kanalen, jamen, så ved du også, at det er faktisk en, jeg selv har købt op i, og det har jeg af mange forskellige årsager. Det første, kan man sige helt kort, vi starter måske med aktiekursen, det er altså meget godt sted lige at starte, ikke? 183,17 US dollars er kursen i øjeblikket. Hvis vi kigger lidt på de her tal her, så plejer jeg jo typisk at bekymre mig lidt om den her PE ratio, i hvert fald på den helt korte bane, og bare lige skal et hurtigt overblik. 13,33 for en tech-aktie, det synes jeg er yderst godt godkendt, og man kan så sige, at det er fordi deres regnskab ikke har været sådan særlig prangende, og derfor kommer det selvfølgelig også til at afspejle sig lidt i den her PE ratio. Hvis jeg klikker ind på chart herinde, jamen så jeg tager en toårig periode igen her, så er den altså på et af de laveste niveauer, som den har været de sidste to år. Og igen har den altså været på peak omkring midten af 2021 her, på kurs 378,69. Og nu er den jo altså på de her 183. Så det betyder altså bare, at vi er simpelthen vidne til en mere eller mindre en halvering af aktiekursen, og derfor synes jeg, at den begynder at blive rigtig, rigtig spændende. Jeg har rent personligt også selv købt den op. Jeg mener selv, at jeg gav omkring kurs 200, tror jeg det var cirka. Jeg har i hvert fald et fald på dem i øjeblikket, eller et urealiseret negativt afkast, som man også siger. Så ja, jeg ejer den også selv. Og man kan sige, at ja, den er faldet rigtig, rigtig meget. Det synes jeg var rigtig spændende. Det jeg kommer til at tro på, det er altså, at der kommer til at være en masse fede features fra Facebooks eller fra Metas side fremover. Og jeg tror ikke, at man skal, det er bare mit eget bud, jeg tror ikke, man skal dvæle ekstremt meget ved de her subscriberlister eller subscribertal, der er på Facebook og på Instagram osv. Jeg tror, Instagram bliver et vigtigt medie for dem. Jeg tror, Facebook, tror jeg rent personligt, jeg har peaked. Der er sikkert rigtig mange af os, der stadigvæk vil bruge det i forhold til, når man skriver med venner osv. Gennem Messenger, og man ligesom har... Kan du sige, en social, altså nogle aftaler, hvis man laver begivenheder og sådan noget, men der kan du også sagtens være en platform. Men jeg tror helt klart, at Instagram bliver, kan man sige, eller er deres foretrukne medie. Og så tror jeg også, det kommer til at være, hvordan de kommer til at spille sammen med andre medier, og særligt i forhold til det her metaverse. Hvordan bliver det? Det ved vi ikke rigtig endnu. Hvilke platform kommer det til at være på? Det ved vi faktisk heller ikke rigtig endnu. Men hvis at det her metaverse bliver en succes, så tror jeg helt klart, at
at den her aktie på den lange bane i hvert fald har en rigtig, rigtig, rigtig god fremtid. Og hvis man også er interesseret i deres regnskaber her, jamen så kommer der altså den 27. juli, så det er også lige om lidt, der kommer anden halvårsrapport for 2022. Og det bliver sådan lidt spændende at se, om hvordan er investoren ligesom tager det, fordi hvis de har mistet flere kunder, kan du sige, hos Facebook for eksempel, jamen hvad så, hvad aktionærerne så ud af aktien? Det var jo lidt det, man så sidste aktien bare dykkede, altså omkring foråret. Der var rigtig mange aktionærer, der bare flygtede, og det var primært fordi, at de mistede volumen i deres subscribers eller i deres brugere på deres forskellige systemer eller forskellige platforme. Og det kommer jeg til at være lidt spændt på at se, hvordan investorerne har. Altså jeg har 100% den her på min liste som en meget langsigtet investering, fordi jeg tror på det her metaverse, fordi jeg tror på integrationen med de forskellige teknologiske platforme, som de arbejder med. Så der har du altså tre gode bud, synes jeg selv, på aktier, som er faldet rigtig, rigtig meget her i 2022, og som måske potentielt set kunne være fornuftige opkøbsmuligheder. Husk nu, der er ekstremt meget spekulation i markedet omkring, at markedet skal markant længere ned, end det vi ser i dag osv. Så jeg vil nok klart antage, at sådan er det altid med aktier, men man skal nok ikke købe nogle af de her aktier op med de helt kortsigtede briller. Man skal altså 100% have is i maven og turde holde dem en del år i hvert fald. Så er man nok, kan du sige, lidt mere home safe. Men ja, jeg håber selvfølgelig, at alle tre aktier kommer til at stige værdi, og jeg ejer jo selv Meta, og håber da også på sigt, at jeg kan købe mig ind i de to andre, som jeg så har vist dig. Jeg kommer også snart til at lave en video, hvor jeg viser dig tre aktier, som jeg holder øje med i august måned. Så hvis du har nogle aktier på radaren, som du synes kunne være relevant til den video, og meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet, så vil jeg meget gerne overveje i hvert fald at have dem med i videoen. Som jeg indledningsvis sagde, hvis du kunne lide, hvad du så her, så husk at give videoen et stort like. Det hjælper altså min kanal helt generelt set rigtig, rigtig meget. Og hvis du kan lide det content, jeg laver, så tryk subscribe. Og hvis du nu er sådan en rigtig OG, så trykker du selvfølgelig også lige på klokken ved siden af, fordi så får du også notifikationer, når jeg lægger noget op. Det er fint at være subscriber, så får du selvfølgelig min video og dit feed osv. Men det er federe at få en notifikation, når jeg lægger noget op. Altså lad os bare blive enige om det. Så det synes jeg helt klart også, at du selvfølgelig skal til at gøre, hvis du har lyst til det. Tak for at se med endnu en gang. Jeg har ikke så meget andet at sige, andet end bare ses til min næste video.